Goddag til alle jer, som mødte op her i dag, og alle jer, som ser med hjemmefra. Jeg, Magnus Storm Fien, som er formand for Rådet med Fløde, vil gerne snakke om de udfordringer, de unge danskere oplever i deres studietid. Jeg vil gerne begynde med at fortælle historien om Bertil. Bertil er 17 år, og han går på STX i Hjørring. Han er højt begavet i de naturfaglige fag, og han har meget logisk tankegang. Han drømmer faktisk om at blive en kemiker. Men Bertil har et problem. Det er ikke med det fysiske, det er ikke med det matematiske, det er faktisk heller ikke med det kemiske, eller overhovedet det naturfaglige for den sags skyld. Det er mere oldtidskundskab. Bertil er nemlig ikke så god til at se forskel på 2000 år gamle krukker, hvilket selvfølgelig alle sammen ikke er, som han bliver sat til at analysere ret tit. Dette kan i sidste ende komme til at koste ham hans drøm. Hvis han ikke præsterer godt nok i oldtidskundskab, betyder det, at hans snit dropper, og at han så derfor får et for lavt snit til at komme ind på en drømmeuddannelse. Hvilket selvfølgelig er meget dårligt, fordi vi vil ikke have, at fag, der ikke er nødvendige, bestemmer nogens karakter eller deres fremtid. Det her er et talentspil. Vi har brug for Bertil. Vi har brug for hans talent, hans nysgerrighed og hans evne til at udvikle nye og gode idéer. Med det system, vi har lige nu, vil Bertil blive sorteret fra, og derfor ikke kunne blive optaget, hvilket igen ikke er særlig godt. Han er jo dygtig. Derfor vil vi ændre måden, vi accepterer en folk til videregående uddannelser. Så det er mere relevante færdigheder, der bliver værdisat. Vi mener, at man skal vurderes på de konkrete ting, der skal bruges til at f.eks. være en kemiingeniør. Vi mener ikke, at hvis du har et benspænd som oldtidskundskab, at du skal blive trukket ned og derfor ikke kan opnå din drøm. Så hvis du skal være en lærer eller biolog, det er kun de relevante fag, der skal ud af dørene. Bertil er også blandt en del af de stigende unge, der gerne vil rejse ud til udlandet og studere derude. Det er faktisk ret stigende, omkring 200% har vi regnet det ud til, over de sidste 4 år. Men det danske skala gør det svært, karakterskala gør det svært for dem og for ham. Det er unødvendigt svært at skulle sammenligne en talskala med bogstavskala, og det kan vi jo ikke lide. Vi vil gerne gøre det så let for vores unge som overhovedet muligt at studere på et sted som Italien. Og selvom vores traditionelle skala har fungeret i mange, mange år, og vi har den tæt på os, det er en, vi kender godt til, og det er nogle af vores forældre og før os har haft, så duer det ikke, hvis vi vil lave konstante ændringer, og der er folk, der gerne vil ændre den nu. Så hvis vi skal ændre den, og regeringen beslutter sig for, at vi ændrer den, så vil vi gerne stå for, at vi ændrer den til den europæiske standard. Hvis vi har den europæiske standard, så er det jo meget let for Bertil at starte sin uddannelse i et sted i Europa eller et andet land, fordi den er kendt. Folk kender den, den var sammenlignet. Ja. Det vil hjælpe blandt andet et godt uddannelsessystem, som hjælper Bertil med alle ting, der kunne skabe problemer for ham. Eller ikke alle ting, men de fleste ting. Det er et uddannelsessystem, som udnytter hans talent. Et uddannelsessystem, som gør det nemmere for unge at følge deres drømme. Hvis du synes, at Bertils drøm om at udvikle medicin er vigtigere end at kunne kende alle mønstrene på de 2000 år gamle krukker, så stem på Rød med Fløde.